straffen skal påvirke til ikke at begå kriminalitet, enten ved afskrækning eller ved at holde ham indespærret, så han ikke kan begå kriminalitet, eller ved behandling, opdragelse, opfostring, eller hvad man nu har kaldt det, rehabilitering, resocialisering osv. Og endelig den tredje strafteori, som jeg har kaldt repression. Straffen er et mål i sig selv. Retribution kalder man det på engelsk. Det er straffen som hævn, som gengældelse, vederhjælpning på svensk, retfærdighed. Da vi i Danmark fik en ny borgerlig regering for 10 år siden, der fik vi også en ny retspolitik, en ny kriminalpolitik. Og den nye justitsminister, hun sagde, nu skal vi gøre straffene længere og strengere. Og så ved jeg godt, at kriminologerne vil komme og sige, det hjælper ikke, minister. Men så vil jeg sige til kriminologerne, det betyder ingenting for mig, fordi det handler om, det er at skabe mere retfærdighed, skabe mere retviser i samfundet. Det er for at tilgodese den almene retsopfatning, den almene retschance. Det er derfor, vi vil straffe mere. Så betyder det ingenting, om det virker i en eller anden sammenhæng. Det her det er også en slags virkning, at vi får tilfredsstillet vores selvstændige. Vi skal straffe ikke for at opnå resultater, men for at opleve tilfredsstillelse. Det sagde hun. Og det kan man så forholde sig til, men det er i det mindste ærligt snak. Fordi mange gange har man set strafskærpninger begrundet med, at det er nødvendigt at skærpe straffen for at komme kriminaliteten til livs. Det er nødvendigt at have både længere og strengere straffe. Det er sådan en handlekraft. Men her havde jeg altså en minister, der var mere ærlig og sagde, at vi vil straffe for at straffe. Man kan sige, at mens de to første præventionsteorierne, præventionsteorierne her handler om, at straffen skal have en effekt, mens den repressionen, det er straffen som et mål. Man kan også sige, at det er, hvis der er nogen, der er filosofisk interesseret, at det er forskellen på Bentham og Kant. Utilitarisme eller ikke. Og når jeg spørger, hvad vil man med straffen, ja, så er der ikke noget svar, fordi politikerne veksler frem og tilbage mellem den ene og den anden teori. Even om justitsministeren sagde det her, som jeg har citeret, ja, så har den samme regering jo også gang på gang sagt, nu er det nødvendigt at holde straffen. Og for at, og nu ikke kun at fremhæve det negative ved den her regering, så vil jeg sige, at vi har også i de sidste 10 år fået styrket mange behandlingsindsatser i Danmark, misbrugsbehandling ikke mindst. Og der er vi jo ikke længere nede i repressionen, der er vi jo oppe i individuel revision. Så der er ikke noget svar. Der har ikke været noget svar i de sidste mange år. I morgen udkommer en bog i Danmark, som vi har skrevet et langt kapitel i. Det er vores styrelse i Danmark, Direktoratet for Kriminalforsorgen, som har 100 års fødselsdag i morgen. Og der kommer sådan et jubilæumsskrift. Så jeg har haft anledning til at gå 100 år tilbage og se på, hvad man har gjort i fængslerne og hvorfor. Og det er de samme teorier, som har vækstet frem og tilbage, og man har altid stillet den her fråga, hvad vil vi med straffen? Og svaret, ja, det blæser i det.
Til sidst skal fuldbyrdelsen af straffen være baseret på kundskaber, følelser eller på rettigheder. Ja, her har vi et eksempel fra den norske lovgivning. I forskrift til lov om straffegennemføring, så står der, så langt det er foreneligt med hensyn til samfundets sikkerhed og den almindelige retsopfatning, ja, så skal forholdene lægges til rette sådan og sådan. Altså, man skal tage hensyn til den almindelige retsopfatning, når man sidder ved sit skrivebord eller står og taler med sin klient. Vi fik en kendt norsk advokat, lederen af advokatforeningen, til at sige, Stortinget forudsætter altså, at fængselsmyndighederne konsulterer folkeviljen. Konsulterer folkeviljen, når de skal træffe sine egne indgribende afgørelser. Og det er præcis det, som vi også skal i Danmark. Der har retstjenesterne fået en vældig stærk position. Men hvordan konsulterer man folkeviljen? Hvor er den henne? Jeg faldt over den her i Times, det nye fængsel i Halden i Norge. Norway builds the world's most human prison. I Danmark, der læste man også Times i Ekstrabladets journalister, og så skrev de om det. Nu kalder man det var faktisk en vældig positiv omtale i Times. Men nu kommer det til Ekstrabladet her, luksusfængsel. Og i Politikken en hel side, fængselsliv i sus og dus. Jeg ved ikke, hvordan man oversætter det til svensk og norsk og fængsel. Men det er i hvert fald fængselsliv, den rene fornøjelse, det rene nøje. Det fik man ud af det. Da vi i Danmark har bygget nye fængsler de seneste år, har vi nogle herlige eksempler på, hvordan retstjenesterne har haft indflydelse. I det nye fængsel, som blev indviet i 2006 i Østjylland, der indgår en sportshal. Men i den afsluttende fase, der besluttede man at afkorte det med 1 meter, fordi retstjenesterne i den almindelige befolkning ville have det dårligt med, at de kunne spille håndbold efter internationale mål. Og så kunne man også kalde det en gymnastiksal i stedet for en sportshal, og det lød lidt bedre i befolkningens ører. Man skulle også sætte tv-apparater op på cellerne, og den rationelle løsning, den sagde selvfølgelig i 2006 eller 2006, at man skulle sætte fladskærm i platskærm op. Den kunne sættes op på væggen, det fyldte ikke så meget, og man kunne næsten ikke købe gamle tv-apparater mere. Men efter lange overvejelser, politiske overvejelser, så udsendte ministeren et dekret, der sagde, at man skulle købe gamle tv-apparater. I det fængsel, jeg selv havde ansvaret for nogle år siden i Jyderup, der skulle vi bygge en ny afdeling, og vi argumenterede for, at der skulle toilet og dusch i tilknytning til cellen, ligesom når man bygger studentbosteder, eller man nu bygger hoteller og folkehøjskoler og så videre, internatskoler. Men det synes man ikke, at man skulle i fængsel. Så det var igen tjenesterne, der var stærkere end fornuften. Men alligevel, fornuften havde en lille sejr, fordi vi argumenterede for, at vi kunne spare personale, fordi der skulle ikke personale til at gå rundt og låse de indsatte op om natten for at komme på toilet, hvis de havde deres eget toilet. Men, sagde man så, de skal ikke have dusch. Even om det faktisk var så billigt, så det var næsten ingen ekstra udgift, at de fik dusch i deres toilet. Det var for luksus. Det er det, jeg har kaldt management by emotions.
Og den danske højesterets præsident, Torben Wegler, han kom et indlæg på Nordisk Juristmøde i 2008, hvor han spurgte retsfølelse, retstjenestland, er det ret, eller er det bare tjenestland? Det er en god spørgsmål, så den kan man gå ind og læse på det. Men også her kan vi måske få hjælp fra menneskerettighederne. Domstolen i Strasbourg afsagde i 2007 en dom Dixon mod United Kingdom. Dixon afsonede en lang straf, men ville gerne have et barn sammen med sin frue. Og i England, der kan man ikke have det, der hedder conjugal visits, man kan ikke have seksuel kontakt under besøg. Men så søgte de om at få kunstig inseminering, artificial insemination. Det sagde myndighederne nej til. Ministeren, Secretary of State, sagde, at der vil være en legitim offentlig bekymring gået ud på, at det straffende og afskrækkende element ved din dom, det bliver tilsidesat. Circumvented bliver omgået, hvis du får lov til at blive far til kunstig insemination, til et barn ved kunstig insemination. Men retten i Strasbourg sagde, nu går jeg lidt til det sidste, at man kan gøre indgreb, mange indgreb mod de indsatte i fængslerne, men de skal i hvert enkelt tilfælde begrundes, og denne begrundelse kan ikke i noget tilfælde bestå alene i, hvad der kunne krænke public opinion. Så måske er der hjælp at hente i Strasbourg. Det sidste spørgsmål: skal arbejdet i kriminalforsorgen detailstyres af politikere eller af eksperter? Ja, i Danmark, der har udviklingen gået meget stærkt i retning af, at politikerne blander sig i alt. Politikerne blander sig i, hvor tunge vægte de indsatte må have i motionsrummet. Højst 60 kilo, har politikerne sagt. Hvor mange der må være på det, vi kalder gårdtur, luftetur, altså på promenadeområdet i fængslet. Ad gangen, der siger vi højst 50. Og vi, der har forstand på det, vi der er eksperter, vi siger, at det øger sikkerhedsrisiko i stedet for, at det hjælper. Men det spiller ingen rolle. Det er følelserne, der bestemmer hos politikerne. Det er ikke rationelle løsninger, men det er jo politikerne, der bestemmer. Og så spørger juristen her til sidst, men hvad siger grundloven? Den siger, som Machiavelli sagde i gamle dage, at magten er delt mellem den lovgivende, den lagstiftende myndighed, det er parlamentet. Den udøvende myndighed, det er dem, der iværksætter det, der står i lagstiftningen. Det er også i administrationen. Og der kan man så argumentere for, at politikerne de handler i strid med den grundlov, når de går ind og bestemmer i detaljer over alt muligt, som eksperterne ellers er dem, der har forstand på. Og så kan man spørge, hvad skal vi som lopper af kriminalforsorgen? Ja, jeg mener, at vi skal gå efter de fornuft- og rettighedsbaserede løsninger. Vi skal ikke gå ind i tjenestemæssige spekulationer. Det skal nok komme fra politikerne, men jeg mener, at vi uanfægtet skal gå efter det, der er fornuftigt, og det, der er i overensstemmelse med principperne og rettighederne. Det står vi os bedst ved. Hvordan vi så vil klare det i fremtiden mod de tjenestebaserede politiske holdninger, det er